Det er fordi han ikke trykker firkant der. Eller rundt. Åh! Er det stop? Oj. Jonas Vind er inde i boksen. Nej! Nej, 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 nej. Det skal jo være et firkantsindlæg fra... Jeg ved det. Delaney. Nu skal han vise, at han ikke er så dum igen. Øj, det er han fandme ikke. Det er genialt. Keeperen målløs.